أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. هل أتاك حديث الغاشية Er fortællingen om den altovervældende begivenhed nået dig? Nogle ansigter vil den dag være ydmyge. Stræbende, trætte. De vil indtræde i en svidende ild. Tusqa min aynin aniya Og får skænket fra en brændende kilde. Laysa lahum ta'amun illa min dari' Der vil ingen føde være for dem, undtagen en tørret, bitter, tornet plante. La yusminu wa la yughni min ju' Som hverken vil fede eller gavne mod sult. Andres ansigter vil den dag stråle af lykke. Vel tilfredse med deres tidligere stræben. I et ophøjet paradis. Deri vil du ikke høre meningsløs snak. Deri er der en rindende kilde. Deri er der ophøjede lejer. Og bæger stillet frem. Og puder stillet på rækker. وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ Og udspredte tæpper. أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى الْإِبْلِ كَيْفَ خُلِقَتْ Ser de ikke på kamelen, hvordan den blev skabt? وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ Og på himlen, hvordan den blev hævet? وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ Og på bjergene, hvordan de blev rejst. Og på jorden, hvordan den blev spredt ud. Så giv en påmindelse, o Muhammed. Du er ikke andet end en påminder. Du har ingen magt over dem. Illa man tawalla wa kafar Men den som vender sig bort fra sandheden og var vantro Fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar Ham vil alle straffe med den største straf Inna ilayna iyabahum Sandelig til os vil deres tilbagevenden være Thumma inna Og så vil deres regnskab sandelig tilkomme os.